Hej alle sammen, og velkommen til turen, som i dag i første omgang går sydpå, nemlig mod Gedser. Derfra skal vi videre på dagens udfordring. Gæt selv, hvor vi skal hen. Måske titlen har afsløret allerede. Men hvis man for et år siden søgte på Google efter Gedser til Skagen i elbil, eller måske lidt over et år siden i hvert fald, så fandt man en del artikler fra 2009 til 2013 typisk, med titler i stil med snart muligt at køre i elbil fra Gedser til Skagen. Og de refererede til sådan noget som Better Places batteriskiftestationer og brinttankstationer, som man er ved at bygge tusindvis af dem. Så ville det i en fjern fremtid være muligt at køre fra Gedser til Skagen i elbil. Og efter at have set Gedser til Skagen nævnt som et mål for overgangen til bæredygtig vejtransport rigtig mange gange, så prøvede jeg for et år siden at undersøge, om der er nogen, der rent faktisk har prøvet at køre den her tur. Nu var Better Place selvfølgelig gået konkurs, og brinttankstationer er af gode grunde ikke blevet til noget, og bliver nok heller ikke til det helt store. Tror jeg ikke. Men jeg nåede frem til, at der faktisk ikke er nogen, der har prøvet det. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke prøve at se, om det kunne lade sig gøre, og gøre det selv. Og jeg tænkte, for at gøre det til en lidt større udfordring, så ville jeg prøve at gøre det uden ladestop. Og fordi det sagde mine egne erfaringer, og hvad jeg kunne regne ud af Better Route Planner, at det kunne sådan næsten lade sig gøre. Så jeg tænkte, så er der noget udfordring i det, så er lidt spænding i det, hvis vi skal prøve at gøre det uden ladestop. Så sidste sommer, i sommeren 2022, så kørte den her bil, nemlig min Tesla Model 3 Performance, fra Gedser til Skagen uden ladestop. Det lykkedes faktisk, og det var dermed den første elbil i verdenshistorien, som klarede den tur. Traverserede hele Danmark på én opladning. Vi kørte turen på en af de varmeste dage i Danmarks historien. Der blev målt omkring 35,9 grader, var det vist. Sådan officielt. Bilen skrev faktisk 37 grader meget af tiden. Det tog 8 timer og 25 minutter at køre turen. Og det gjorde vi ved at holde os på landevej primært. Kørte efter Google Maps ruterne, hvor man markerede undgå motorvej. Og så klarede vi det på en måde et par minutter hurtigere, end hvad Google Maps sagde, det ville have taget. Det var 90 begrænsning noget af tiden, og 80 noget af tiden, og selvfølgelig 50 noget af tiden gennem byer og så videre. Og så var der selvfølgelig lidt motorvej på Storebælt og det. Og jeg tror, vi godt kunne have kørt 50 km længere på opladningen, før bilen var stoppet helt. Vi nåede frem med 4% indikeret tilbage, og der er også lidt flere kilometer efter og sådan noget. Så vi kunne godt have kørt lidt længere. Så jeg tror godt, man kunne optimere lidt på turen, måske køre lidt af det på motorvej med 90-100 stykker i indersporet, og køre den helt ned til 0 og så videre. Så tror jeg, vi godt kunne spare noget tid, og måske kunne køre en tid på lad os sige 8 timer eller sådan noget i princippet. Men i dag, der vil jeg prøve at slå sidste års tid med mere end de her 25 minutter, som jeg tror, man kan optimere sig til på den måde. Så det, jeg har tænkt mig, vi skal prøve at gøre i dag, det er at prøve et koncept, der hedder lynladning. Jeg ved, at den her bil, den kan lade rigtig hurtigt. Og jeg har set Bjørn Nyland helt specifikt teste, hvor hurtigt kan det faktisk svare sig at køre en Model 3 Performance. Og han nåede frem til omkring 190 km/t var cut-off, hvor hvis man kører hurtigere end det, så mister du mere på ekstra ladetid, end du har sparet ved at køre hurtigt. Så vi skal køre stærkt, og vi skal lade hurtigt i dag. Vi skal dog ikke køre 190 km/t, det ville jo være hammer ulovligt. Og jeg har egentlig tænkt mig at skulle beholde både bil og kørekort. Så vi skal prøve at gøre det så lovligt som muligt. Og derfor vil jeg prøve at begrænse mig til omkring de 130 tilladte på motorvejen, og 90 meget landevej vi kører i dag. Men det giver os jo stadig noget kreativ frihed i forhold til, hvor hårdt vi accelererer. Det er stadig, man kan accelerere med fuld smadre. Hvordan vi vælger ruten, og hvor mange pitstop vi tager. Det bliver jo helt klart mere end 0, som det var sidste år, fordi vi skal køre motorvej i dag, tænker jeg. Så det er formentlig 1 eller 2 pitstop. Så jeg har en plan A og en plan B. Vi skal for at bilen kan lade hurtigt, helst nå ned tæt på tomt batteri, når vi skal lade. Så plan A er at kunne nå den nye 250 kW supercharger ved Randers Storcenter, som ligger cirka 360 km herfra. Og så kører resten af vejen til Skagen derfra. Og hvis vi bruger for meget til, at vi helt kan nå det, så har jeg en plan B. Og det er så, at vi tager et stop ved Ionity ved Stilling, lidt syd for Aarhus, derefter cirka godt 300 km. Og så formentlig et kort stop igen omkring Aalborg, så ligesom bider den over.
Ja, lige for en god ordens skyld, så vil jeg lige prøve at vise, hvordan bilen mener, vi skal køre sådan en tur her. Så bilens turplanlægger, den siger, at vi skal stoppe i Fredericia, Randers og Hjørring og lade henholdsvis 15, 20 og 10 minutter. Så det virker som overdrevet meget ladetid, og jeg tror, vi kan klare det med væsentligt mindre. Sådan. Så blev vi færdige med at lade. Vi har lånt Cleverladeren her ved Ørsted i Gedser. Ligesom vi også gjorde sidste år. Det vil sige, sidste år var det en Eon-lader, der stod her. Men vi skal ud til vores sædvanlige startpunkt, som vi brugte sidste år. Altså hvis ret skal være ret, så skal vi jo starte og stoppe samme sted, som vi plejer. Det må være det mest rimelige. Okay, klokken er næsten 11. Så jeg tænker, hvis vi starter præcis klokken 11, så er det nemmere at regne ud. Så er det nemt at regne ud, hvor meget tid vi har brugt indtil nu. Så her, nu er vi bakket næsten helt ud i havet i Gedser her. Okay, klokken den er næsten 11. Og jeg har sat vores kurs. Vi skal have første stop i Randers på vores tur mod Skagen. Og ja, jeg prøvede for sjov lige at se på telefonen, hvor lang tid vil Google Maps sige, at turen skulle tage. Og den siger 6 timer og 20 minutter. Og det er uden noget med at undgå motorvej eller noget. Den er kun på at undgå færger. 6 timer og 20 minutter, siger Google Maps. For at nå vores mål med at slå tiden fra sidste år med 2 timer, så skal vi gøre det her på 6 timer og 25 minutter. Så vil sige, at vi har kun 5 minutter til at lade. Medmindre vi kan slå Google Maps på andre måder, ved at være kløgtige med ruter eller andet. Så det bliver en tough udfordring, det her. Klokken 10.58, klokken 11 kører vi. Så jeg går ind nu og nulstiller min triptæller. GTS Challenge nummer 2, den er nulstillet, og den vil vi gerne have vist her. Så 0 km, 0 kWh brugt. Og så for sjov skyld, så starter jeg også et stopur på mobilen. Men det er jo næsten lige meget, når vi starter kl. 11, så er det jo til at regne ud, hvor meget tid vi har brugt. Ja, hvad ellers kan vi sige? Så siger vi når Randers med minus 13%. Så vi skal prøve at se, om vi kan bruge lidt mindre, end bilen tror, vi skal bruge. Så blev klokken 11. Så skulle vi undgå at køre nogle cyklister og hunde ned og så videre. Man må jo aldrig køre race på offentlig vej, men derfor kan man jo godt gøre sig umage, med at fremme i tid. Så ja, og igen, ingen regen her, fordi vi lavede til 100%. Så jeg skal lige huske at bruge bremsepedalen her i starten. Og den behøver ikke at være lige så nær med, som jeg var sidste år. Vi har lidt mere strøm at gøre godt med i år. Come on, regen. Det har vi bare ikke noget af. Okay, vores timing er ikke perfekt. Hvad jeg ikke lige har tænkt på, er jo, at Gedser, det er jo en færgehavn. Det havde jeg måske tænkt på. Men jeg har ikke tænkt på, at man godt kunne være intelligent nok til at tilpasse afgangen her med en færgeafgang. Eller rettere lade være med at gøre det. Fordi nu er der en hel masse, der skal have færgen, som kører ud foran mig og koster mig tid. Og det er jeg ikke så tilfreds med. Lastbilen han venter der. Tak for det. Sådan der, så kan vi komme ud i køen. Shit. Okay, så vores mål, det var de her 6 timer og 25 minutter, vi skulle klare turen på. Og i og med, at vi startede klokken 11, så kan man jo ved hjælp af matematik
regne ud, hvornår vi så skal være i Skagen. Og det må jo så være klokken 17.25, der er vores mål for at være deroppe. Og jeg tror, at sidste år, der kom jeg noget senere afsted fra Gedser. Det tog lang tid at få lavet bilen op hernede og sådan noget. Kom senere hjemmefra også i øvrigt. Og der var det altså helt aften, inden jeg var i Skagen. Så der var folk ved at pakke sammen for alvor. Det er de så ikke i dag. Og det er jo så fint nok, at man kommer derop, mens der stadig er sol og dejligt og sådan noget. Det, der så er mere spændende, det er jo så, om der er lader og alt det der. Men det tager vi, som det kommer. Okay, indtil videre så er det ikke særlig meget race over det her. Vi må køre 90 her på landevejen, men det lykkedes ikke at køre meget mere end 80. Der er en lastbil og en masse personbiler efter den foran os. Så det er sådan lidt race vi i, så man burde jo prøve at lave nogle overhalinger, men det er bare stangtrafik rundt om der færgeovergang. Så det bliver svært at gøre ret meget ved. De kører også meget tæt på hinanden, alle dem foran. Så jeg kan ikke rigtig overhale bare en af gangen og sådan noget. Så vi må have lidt tålmodighed. Til gengæld, så sparer vi rigtig meget energi på det. Så det betyder, at vi nu når frem med minus 7% i stedet for minus 13% til vores destination i Randers. Så vi får sparet lidt op på kontoen, som vi så kan fyre af senere måske. Så måske er det, der gør, at vi så kan holde de 130 på motorvejen, i stedet for at skulle slække lidt på farten eller tage et ekstra stop. Så måske er det ok, men det var selvfølgelig det var bedre at have hastigheden hele vejen så tæt som muligt på gennemsnitshastigheden. Og det er det fordi, at forbruget stiger eksponentielt med hastigheden. Så i stedet for at køre meget langsomt noget af tiden, og så ekstremt hurtigt noget af tiden, så vil det være, man får meget mere bang for the buck ved at køre gennemsnitshurtigt, mellemhurtigt hele tiden. Jeg håber, det giver mening. Jeg skal altså ikke ud i nogle sådan Lars Løkke-agtige, mindre mere end de andre-agtige forklaringer. Vi ramte ind i lidt kø her. Jeg ved ikke hvorfor. Men her lige nord for Nykøbing Falster, der er der også lige lidt kø. Jeg ved ikke, om det er relateret til de her færgetræk, eller det er noget andet, der sker. Det er heldigvis ikke så langt, men det går godt nok sløvt. Langt om længe blev det tid til, at vi skal på motorvej. Og snart væk fra Falster. Ikke at der er noget galt med Falster, men nu er det planen, at vi skal til Skagen jo. Så det er snart Hammersheim. Så det her plus 5%, vi skulle nå frem med nu ved Randers Supercharger. Det er så spændende at se, om det estimat det holder, når vi får lukket op for hænderne. Ja, og her er det så, man gerne vil give den fuld smadre i accelerationen ned på motorvejen og bruge alle 523 hestekræfter, eller hvor mange det nu er. Men det er jo ikke så nemt, når der ligger nogen lidt i vejen. Så er det. Vi skal alle sammen have lov at være her. Okay. Lad os se, hvad det her base kan. Ja, det var vist 130. Uff. Så skal vi prøve at finde 133. Virkelig spændende at se, hvad det gør ved forbruget, det her. Det er over en fordobling af hastigheden nu her, og det er dermed en mangedobling af vores forbrug, tror jeg. Men vi må prøve at se. Måske skal jeg lægge mig ind bag ved den der Polo, vi har foran her. Det virker som om, vi er meget enige om hastigheden. Vi skal jo ikke være sådan left lane hoggers. Vi er nødt til at køre efter reglerne og køre så lovligt som muligt. 130. Og plus inflation. Ikke plus moms, det bliver for hurtigt. Plus inflation kan vi måske godt leve med. Og så skal vi holde til højre, så vi ikke generer nogen. Så hvis du ser mig i videoen og ligge ude i venstre spor også lidt tid, mere end hvad er nødvendigt, så
så bare stol på, at jeg har styr på spejlene, at der absolut ingen er bagved. Ellers så gør jeg det i hvert fald ikke. Elefantræs. Regen. Ja, vi har heldigvis regen nok til at det ikke behøver at røre bremsen her, så vi fik hældt energien tilbage i batteriet. Vi kan sætte autopiloten på igen. Så når vi kigger på vores forbrugsgraf her, så er det også ret tydeligt at se, hvad der skete her. At da jeg slap speederen, så hældte vi en hel masse energi tilbage i batteriet. Så alt det grønne her, det er negativ energi, vi bruger. Og heroppe, der kan vi se, hvor vi kørte på motorvejen for 4 km siden, at der var en del forbrug der. Så, men vores gennemsnit er jo super fin, 142 watt-hour per kilometer. Så det er jo faktisk stadigvæk inden for noget, hvor man godt kunne køre uden stop til Skagen. Men jeg fornemmer, at det stikker af nu, hvor vi er på motorvej og kører de her 130. Kun hindret af lastbiler og campingvogne, der skal overhale. Her der slukker jeg autopiloten igen, for at lade regen spise det. Autopiloten slipper gassen lige lidt for sent, så den skal bruge bremserne lidt nogle gange. Så derfor, når jeg kan se nogen i vejen, og jeg ved, at jeg skal ned i fart, så slukker jeg den nogle gange. Ham der er jo heldigvis hurtigt til at trække ind, så tak for det. De er sikkert bare hjem fra ferie, jeg kunne se, det var en dansker. Så de er sikkert kommet med færgen hjem fra Gedser af her. Så ja. Men indtil videre skriver den stadig, at vi ankommer med 5%. Den har det med ikke at opdatere hele tiden den her beregning, men lidt i nogle ryg. Jeg ved ikke helt, hvor tit det er, den genberegner. Det er ofte nok til, at det er fint nok pålideligt, for den skal også have en vis mængde data. Hvis den gør det hele tiden, så vil det jo være vildt påvirket af lige hvor hårdt man trykker på speederen lige nu-agtigt. Så det skal være jævnet ud over lidt tid. Men på et eller andet tidspunkt så ændrer den der sig fra 5% til noget andet. Og så må man se, hvad det er, hvor god den er til at gætte det. Den plejer at være ret god, og den optager hele tiden dynamisk, hvor meget jeg bruger de forskellige steder. Så det er en fin pejlesnor, og når vi nærmer os destinationen, så er det jo selvfølgelig ekstremt interessant, om den siger minus 3% eller plus 3%. Og det vil jo indvirke, hvor hårdt jeg trykker på gassen på det tidspunkt. Når man nåede ned på 90% state of charge, og den siger, at vi når frem med 5%. Det er jo super fint at nå frem til supercharger med 5%. Så er vi inden for, hvor vi i hvert fald kan lade rigtig hurtigt. Så må vi se, om det holder. Vi har kørt 46 km indtil videre. Gennemsnitsforbruget 149 watt-hour per kilometer. Når vi ser på energi-appen herinde under at køre her, så kan vi se det her med, at vi har brugt knap de 10% her, og nu skal jeg farten ned. Man kun køre 90 her på Fejrebroen. Så det overholder vi selvfølgelig. Sådan der. Så vi kan se, at vi har brugt 5% point godt og vel mindre end forventet. Så vi må se, om det holder. Men indtil videre, så ser det faktisk ganske lovende ud. Og kunne godt tyde som om, at jeg er klogere end maskinen. At jeg har ret i, at man kan gøre det med et stop mere effektivt, end man kan med 2 eller 3 stop. Men vi må se, når vi kommer lidt tættere på, hvordan det ser ud. Rimelig smukt view her. Sidste år, der kørte vi over til venstre, over på den gamle, eller resterne af den gamle udslidte Storstrømsbro, hedder den vist, over Masnedes Ø. Den her gang over Fejrebroen, og det er et smukt view, der her, det må jeg sige. Trafikken den er virkelig imod os i dag. Der er sådan lidt småkø nærmest over det hele, og vi kan se over Vådens også, der med, at der er lidt mere end bare småkø, og det samme op omkring Aarhus og sådan noget der. Trekantsområdet kunne der også godt risikere at opstå noget på sådan en fredag eftermiddag. Så jeg tror, den her med at slå tiden fra sidste år med 2 timer ved at tage pitstop, det tror jeg helt sikkert kan lade sig gøre på den rigtige dag, men jeg begynder at tvivle lidt på, om i dag det er den dag. For jeg synes nok, at tidsplanen den skrider lidt. Altså nu har vi kørt snart i 2 timer, og vi har ikke engang forladt Sjælland nu. På grund af køer. Det er sådan lidt
Det er lidt op ad bakke. Det er det godt nok. Jeg tror, det skal et mirakel til, hvis vi skal slå tiden med 2 timer. Ja, kom til højre med dig. Tak for det. Vi har en Skagen, vi skal nå. Oh yes, der er nogen, der... This guy vacations. Tagbox, check. Trailer, check. Reservehjulet trailer, check. Tagbox om på traileren, check. Bagsædet fyldt med børn, check. Fedt. Okay. Autopilot engaged. Smuk dag her igen. På Storebælt. Okay, og en anden ting, jeg også lige kan nævne, det er, at nu er vi ved at være på Sprogø. Hvis jeg ikke husker helt galt, så sidste år, da vi kørte uden stop fra Gedser til Skagen, der ved Sprogø, der havde vi brugt 25% af energien i batteriet. Så vi havde 75% tilbage, og nu har vi 65% tilbage, så vi har brugt 10% mere i dag ved at køre motorvej i starten der. Men det er også fint nok, fordi vi tager jo et pitstop i Randers, som nævnt. Og lige nu siger bilen, at vi vil nå frem til Randers med minus 2%. Så hvis vi bliver ved med at sige det, så på et eller andet tidspunkt, så kan det være, at vi bliver nødt til at skrue farten en lille bitte smule ned. Men min teori, det er, at det smule kø, vi kan ramme ved Odense, trekantsområdet, Aarhus osv., det vil gøre, at vi bliver tvunget til at dæmpe farten lidt der. Og det vil spise de her ting. Du ser allerede nu, siger den minus 1%. Så jeg holder ikke igen, jeg sparer ikke på noget. Jeg kører sådan set bare så hurtigt, som jeg overhovedet synes, jeg kan være bekendt. Det skal være både lovligt og sikkert og alt sådan noget der. Men bortset fra det, så er det bare pedal to the metal, hvilket det så i praksis aldrig er, fordi så går det bare alt for hurtigt. Men vi skal snart en tur på autobahn også, så kan vi lige prøve det der med fuld gas, hvordan det er. Men det bliver lidt senere. Okay, nu vil jeg ramme det her kø på Fyn. Og vi har 1,1 km til vi skal af motorvejen. Den exit, som Google Maps den foreslog. Ja, jeg tænker, at vi skal prøve at finde væk fra motorvejen her på Fyn. Væk fra det her kø. Prøv lige at tjekke igen. Bilen siger vi først skal af herhenne. Google Maps på min mobil siger, at vi skal af nu her. Det der med, hvem man lige stoler på. Jeg tror, vi kører af nu. Så kan vi lige lave den her. Det gør vi simpelthen. Vi gør det sgu. Det er ligesom der, hvad for en kø man vælger i supermarkedet. Du ved bare, når du tager den der kø, der er kortere end alle de andre, at så er det bare der, hvor kasseapparatet er brændt sammen, og det er første dag i arbejde for medarbejderen, og verdens mest besværlige kunde, der står foran dig og sådan noget der. Så ved man bare, at det går galt. Så ja, jeg håber, det ikke er sådan i dag. Men okay, det der, det er rart nok at slippe for. Så ser vi lige, hvordan det her, det så lige er. Det er så sjovt. Jeg havde set frem til i dag ikke at skulle ind igennem Odense på en fredag. Og så kører vi ind igennem Odense på en fredag.
Det er utroligt. Nå ja, så fik vi besøgt drejebænken her. Det er lige herovre til venstre for os, at Clevers store ladepark med 28 udtag, den ligger. Så, men vi skal ikke bruge strøm. Vi har 55% tilbage. Og bilen påstår, at vi vil nå Randers med 3%. Den ved så ikke helt, hvad vej vi skal køre. Den har ikke helt fundet ud af den her rute endnu, som jeg har sat på min mobil. Så vi ser lige, om ikke den finder ud af det lige om lidt. Så tager vi ring 2, Munkeris vej i Odense. Lige om lidt. Det er sjovt, bilen den synes bare slet ikke, vi skal ind til Odense. Og det siger Google Maps, at det vil være helt magnifikt, vi kommer derind. Så de er bare simpelthen ikke enige. Så jeg har taget et sats nu med at stole på min mobil. Det er ret spøjst. Det plejer at være sådan, at når man først ligesom er kørt i en anden vektor, så finder bilen ud af, okay, så gør vi det der. Men den er virkelig insisterende på ikke at skulle den her vej. Det her med Teslaen, hvordan den ruteplanlægger, det er sådan lidt spøjst. Fordi den er bygget op af flere lag. Så selve kortdata til hvor er vejene, og hvad er hastighedsgrænserne, og hvad kan vi navigere og sådan noget, det kommer fra OpenStreetMap. Men de satellitfotoer, der så ligger ovenpå, hvor vi kan se huse og træer og sådan ting, det er fra Google. Og mener i hvert fald, det er. Men ja, det er det. Det kan vi også se hernede i vandmærket. Det er Google. Men det er så lidt sjovt, det er, når du så skal navigere med den, så læser den analyse af, hvordan det foregår. Og det er sådan noget med, at den laver nogle forespørgsler til Google Maps. Det kan godt være mere end en, for at finde nogle alternativer også og sådan noget. Og så får den en rute der, så må tro, men så er det bare den serverer ud. Men så kører den faktisk det igennem sin egen motor, fordi den har jo også en masse data på alle de Teslaer, der kører rundt ude i den virkelige verden lige nu. Så den har også sin egen trafikdata, den ligesom blander sammen med det også. Og på hvordan status er på vejene lige nu. Og jeg tror, det gælder nok i højere grad i USA, hvor de tester FSD Beta nu. Men jeg tror, det kommer til at gælde i hele verden snart i hvert fald, hvis ikke den allerede delvis gør det. Men hvor den simpelthen tager alle de her nærmest live data, den har af alle de steder, der kører Tesla rundt, og ligesom lægger det ind som et nyt lag, for så ligesom at prøve at bruge det til at filtrere og manipulere med den rute, der kommer frem. Så det er også derfor, at man kan se det her, vi ser nu, at min telefon mener, at vi skal herud til ring 2, altså til venstre her, og bilen siger, at vi skal stadig vende om. Det er den ret insisterende omkring. Og det er fordi, de fungerer på forskellige måder, og jeg tror ikke, man kan sige, bare at den ene måde er bedre end den anden. For der vil nok være situationer, hvor den ene er bedre end den anden, og omvendt. Så det er jo ikke noget, jeg har noget statistik på, eller noget som helst. Men det er bare interessant at se forskellene. Men man skal et eller andet sted, så skal man jo vælge en. Og nu har jeg godt nok lige valgt at prøve at køre efter telefonen her gennem Odense. Fordi jeg gætter på, at Google Maps har flere data, end Tesla har lige her. Selvom Tesla jo også bruger Google Maps, så det er sådan lidt... jeg ved ikke helt. Jeg tror næste gang, så skal jeg have en marker med, der også kører. Så kan vi tage hver vores, når det her det sker. Og så kan vi finde ud af, hvad der egentlig var bedst. Oh my god. Min mobil skrev lige faster route available. Så fik jeg den her frem. Den hurtigere rute, den har fundet, det er så at køre lidt her på ring 2, i stedet for at køre meget, som den før sagde. Køre lidt her, og så køre ud på motorvejen igen. Så i bund og grund det, som bilen den sagde. Bilen ville også blive ude på motorvejen. Det bestemte bilen sig for, da vi kørte ind her. Og den har også været meget, allerede stadig nu siger den faktisk skal vende om og køre derud igen. Fordi der er noget kø her i Odense. Så måske er bilen mere up to date end mobilen er. Jeg ved det simpelthen ikke. Men det er simpelthen typisk. Det er det, jeg siger med kasseapparatet. Når du vælger en kø, så ved du bare, at det er den, der bliver den langsomste. Men det er sådan et Schrödingers kø, fordi hvis du ikke havde valgt den, så havde det ikke været den, der var langsomst.
Så alle ruter er den bedste rute, indtil du har valgt en, så er det den dårligste. Det er min teori. Jeg tror virkelig, jeg har valgt den her dag rigtig grundigt i forhold til at få en udfordring. Det bliver GTS Challenge med stort C i Challenge i hvert fald. Så, men altså bare i det hele taget at nå Skagen kan jo være en udfordring i sig selv med de mængder af trafik, der har her. Så ja, men vi skal ikke mod Odense centrum. Vi skal mod Kolding. Det ligger over i Danmark. Han har sagt Jylland. Og det er jo ikke fordi, at man synes, at de bare blæser afsted med 130 herude. Men der er trods alt lidt mere bevægelse i det, end da vi forlod motorvejen. Så det er altid noget. Jeg håber, det er okay, dem der er involveret i et uheld hen mod Odense. Jeg håber ikke, det er noget alvorligt. Vi har simpelthen kørt i snart 3 timer. Og kun dækket 209 km. Der er ikke meget race over det her. Det er virkelig... jeg er virkelig skuffet over tempoet, må jeg indrømme. For at være helt ærlig. Det er sådan lidt bittert, at vi rammer så meget trafik, så mange steder. Det må man sige. Men det er jo realiteterne, der er sådan. Men det er sådan lidt vildt, at vi har kørt i næsten 3 timer og brugt under et halvt batteri. Og vi har endda prøvet på at køre så hurtigt som muligt. Det siger lidt om, at selvom det her det er så den mindst effektive Model 3, fordi det er en performance version med, større fælge og større bremser og en spoiler bagpå og kraftigere hækmotor og sådan noget, så er den stadigvæk latterligt effektiv. Ja, bilen den skriver, at jeg skal overveje at navigere til en mindre travl supercharger. Og det gør den jo så, fordi at der er ved at være alt optaget ved superchargeren deroppe ved Randers Storcenter. Men det heldige ved det er jo så, at jeg ved, at der er også 12 Clever dynladede udtag op ved Randers Storcenter. Plus der er en supercharger mere i Randers, som dog ikke er helt lige så hurtig som den her, men som også godt kunne anvendes. Så jeg er ret sikker på, at lige meget hvad der sker, så skal vi nok komme til et ladeudtag med det samme. Vi kommer ikke til at holde vente på det. Det vil jeg godt lægge hovedet på blokken og sige. Sådan her skal det være. Det er altså lækkert, så snart man er forbi Odense, så har vi 3 spor og kører godt med på motorvejen her, og så kan vi bare suse afsted med fuld fart her. Det er rigtig godt, og indtil videre så holder forbruget. Jeg er spændt på at se, hvis der slet ikke en kø overhovedet er, til vi når op til Randers, så kan det godt være, at de 3% bliver til negativ igen. Men indtil videre så er jeg faktisk rimelig godt tilfreds med, hvor godt jeg har regnet det ud. Jeg tror, hvis vi ingen trafik havde haft overhovedet på turen, så kunne det godt have set væsentligt anderledes ud nu. Så kunne det godt være, at det var lidt rigeligt spændende, at den sagde minus 10% eller et eller andet. Men det er, hvad det er, og så må vi se, hvordan det holder. Ja, så nåede vi til Jylland, og en fartgrænse på 110. Jeg troede ellers, der var ubegrænset hastighed herovre, men åbenbart ikke. Til gengæld er vi nu oppe på 6%, skulle vi nå frem med nu i Randers. Og det er ret sjovt, da jeg sad og prøvede at planlægge den her rute med Better Route Planner, så lige meget hvor meget jeg vred tallene rundt og sagde, at jeg gerne ville ankomme med 0% og løg om, hvor effektiv min bil var og alt muligt andet, så kunne jeg faktisk ikke rigtig få den til at lave en plan, der sagde, at vi kunne køre hele vejen til Randers. Den ville frygtelig gerne have et ladestop allerede i Fredericia, eller måske ved Vejle, eller sådan noget der. Og det samme sagde bilen jo også, at vi skulle stoppe der. Så der er åbenbart ikke rigtig nogen, der forstår, hvor effektiv den her bil faktisk er. Selvfølgelig så havde vi noget kø og sådan noget, der har gjort, at vi har kørt lidt langsommere, men det er faktisk helt sindssygt, så effektiv den er. Og det er endda med de store 20-tommer Uber-turbine, fælge og ja, de store bremser og hækspoiler og så videre. Så ja, ganske imponerende. Selvom vi ikke kommer til Skagen uden ladestop i dag, så skal vi
I hvert fald til Hypermile nu, hvis det var. Det tror jeg ikke lige, der kommer til at ske. Vi er under halvvejs stadigvæk, og har brugt snart 60% af batteriet. Så, men vi har kørt 260 km, har 117 tilbage til vores pitstop i Randers. Med superchargeren deroppe. Håber, vi kan få måske en ledig nu. Nu må vi se, hvor længe det holder. Og ellers så tager vi Clever deroppe i stedet for. Nu begynder vi at nærme os Vejle og Vejle Fjordbro og sådan noget der. Så det er spændende med trafikken og sådan noget. Hvordan det lige bliver. Jeg trykker på bremsepedalen her. Det er ikke godt. Det er ikke effektivt. Men altså vi har energi nok. 7% til at nu vi når frem med. Det er jo helt vildt. Det er helt vildt. Det er jo den åbenlyst optimale strategi, vi har valgt nu, lademæssigt. For det her med at stoppe, hvis vi er Ionity i Skanderborg, det ville være alt for tidligt. Det er perfekt. Det er helt perfekt, det her. Det bliver super godt. Tell me something I haven't heard before. 'Cause I'm restless and I'm dying to know more. Show me something I haven't seen before. 'Cause I'm tired of the same boats, the same shore. It's time, my friend, to leave this hell behind us. We got everything we need to make a change. I can't keep pretending I'm right where I wanna be. I'm hopelessly in need of better days. 'Cause I'm too young to face the end, but I'm old enough to start again. And I still got time. Sådan, så har vi forvarmning til lynladning. Det var sent, den kom på. Ja, det var forholdsvis sent, at vi fik forvarmningen sparket i gang, men nu har vi også kørt stærkt relativt hurtigt i hvert fald, i mange timer, og det er varmt i vejret og så videre, så ja, hvis du starter ud med, at der er 28 grader i luften, så er det jo ikke så langt op til de der nogen af 40, som batteriet gerne vil være på, når det skal lade hurtigt og sådan noget. Men det er super, så har vi ikke spildt en masse energi på forvarmen. Det vil vi nok gøre om vinteren, så vil vi have startet på det for meget længe siden formentlig. Der har jeg nogle gange set, at den er startet nærmest en time før eller sådan noget. Men der tror jeg også, det er noget med, at den så kan gøre det lidt mere blidt, når den gør det i god tid. Og forvarmningen, det bruger bilen jo, det kan den jo både bruge varmepumpen til, men den kan også bruge overskudsvarme fra motorerne til at forvarme batteriet. Og når der skal rigtig meget varme til, så kan den faktisk få motorerne til at køre i en ineffektiv state, og så bruge dem som, det er i hvert fald Bjørn Nyland kalder for afterburners. Så den genererer varme med vilje med motorerne, ekstra varme med vilje, for at virkelig sætte skub i tingene. Så den har mange måder at hælde varme i batteriet på. Så det er ret fedt. Jamen, der har vi jo laderne. Fantastisk. Og så er der 2B, vi skulle undgå. Der har vi 4B der, den snupper vi. Jeg kan meget godt lide at bakke ind til laderen. Meget godt overblik med både bakkamera og sidekamera her. Så man kan undgå forhåbentlig at ramme både lader og med Tesla kult medlemmer. Og så skal vi ud og have strøm på. Nem handshake, trykker på knappen, i med stikket. Det blå T, det bliver blåt, og så bliver det grønt, når det starter på at lade. Og nu går vi ind i bilen her.
se, den er i gang. Lader med 85 kW allerede. 144 kW. Så er vi GPS'en her til parkeringsgrenen. Okay, men nu skal vi jo set igen ikke rigtig spare på noget som helst. Vi har 7% buffer at give af. Det må jo være alt rigeligt. Jeg ved ikke helt, hvor længe vi præcist lavede, men jeg tror, det var omkring et kvarters tid, ligesom jeg også sådan havde lidt forventet hjemmefra. Men om det måske lige blev et minut eller to for meget, det skal jeg ikke kunne sige. Det vil tiden vise, når vi når på. Men super fin ladedestination, vil jeg sige. Randers Storcenter. Ikke alene havde vi de her 16 V3 Supercharger udtag. Clever har også sat en hel masse. Både lynlade stander op og også AC-lader. Så der var et kæmpe udvalg af lader, og der var masser af ledige, både den ene og den anden slags. Så det var virkelig super. Og så er der en Bones lige overfor her. Ikke at man på nogen som helst måde vil kunne nå derover og spise noget som helst, inden bilen er færdig med at lade. Det er sådan lidt ulempen i situationstegn med de her moderne elbiler, der lader så pokkers hurtigt, at du kan ikke, det er ikke sådan, du kan gå ind og spise på en restaurant imens eller et eller andet. Der kan man sige, at dengang, at det var mere typisk at finde de her 50 kW Clever og Eon-lader og sådan noget rundt omkring i byerne. Der kunne man jo godt gå ind og så spise en god frokost, mens bilen ladede op og sådan noget. Men det kan man godt glemme alt om med de her V3 Supercharger. Det går bare stærkt. Det her op ad bakke og modvind, det spiser noget strøm, må man sige. Det kan man bare se her. Den kravler bare op. Okay, 5% siger den nu i buffer. Så jeg tror, det er der med, at vi drejede lidt ud af vinden. Der er også træer her, der giver læ og sådan noget. Men vi var ligesom i stik mod vind, og der var pludselig kommet en helt lille vind. Så det gik lidt ud over vores forbrug. Og det er jo ikke meget, der skal til, når vi kører på de her tynde marginaler her. Vi har vinden sådan lidt skråt forfra og skråstreg fra siden her, kan vi se på vindmøllen deroppe. Men snart der drejer vi jo meget skarpt til højre, og så kommer vi til at få lidt sådan medvinden-agtigt. Så igen, så burde det være regnet med i Teslas tal her. Men hvor lokalt deres vinddata er og sådan ting, og hvor opdateret de er, det har jeg ikke så godt indblik i, så jeg ved ikke helt, hvor meget det betyder. Men i hvert fald så har vi rigelig strøm til at nå frem. Vi har 17% tilbage, og der er 58 km. Så vi vil skulle køre meget, meget stærkt for at få brugt alle 17%. Og det er også det, den siger, at vi vil nå frem med 5%. Det tror jeg egentlig kommer til at holde ganske udmærket. Så det var faktisk okay godt ramt, synes jeg. Mit gestimat på, hvad vi skulle lade der i Randers. Så som vi hævde stikket ud et stykke tid før bilen sagde, så var det stadig rigeligt. Så igen det her, når man har levet med en Tesla noget tid, og man har prøvet et par lange ture, for eksempel på ferie til Tyskland, Frankrig og så videre, så får man et forhold til den, hvor man kan have en dialog, og bilen godt kan sige, at jeg har brug for at stoppe så længe og sådan noget der, men hvor der også er plads til, at man som bruger af bilen kan sige, vi kører altså lige 5 minutter før, du synes. Og det går fint. Det går altid fint, fordi det eneste, der vil ske, hvis nu den sagde minus 1%, så kan jeg sætte farten en smule ned, og måske køre 128 her, i stedet for 133. Og så vil jeg have nok. Så svært er det heller ikke. Plus man kan jo tage et stop en gang før, hvis det er. Når ikke lige man har gang i en eller anden form for rekordforsøg eller sådan noget.
Så ja, det er overraskende nemt det her. Jeg vil sige, turen i år, den har været, som der har været meget mere trafik og kø og irritationsmomenter og sådan noget, så har der ikke været den samme spænding i det, som var sidste år, hvor vi havde det med, at vi ikke måtte stoppe. Altså snart man indfører konceptet med lynladning, at man må stoppe og lynlade, jamen så alt, hvad der hedder rækkevidde, angst, og kan vi nu nå frem, og hvor langt kan vi holde til at køre på en dag og sådan noget der, altså det er non-existent, altså det er slet ikke en ting. Det er overhovedet ikke en ting. Man kommer ikke til at vente på sådan en bil som den her. Det gør man simpelthen bare ikke. Altså det skal lige være på autobahnen, hvis du rammer den om natten, hvor der ingen trafik er og så videre, hvor du bare kan ligge og køre rigtig, rigtig stærkt og bruge rigtig meget strøm, og du er stadig alene, eller resten af familien sover, mens du kører måske og sådan noget, så kan du godt have noget, hvor okay, så står man måske lige og venter på en lader et øjeblik. Men ja, hvis du skal køre 10-12 timer i træk, så det her med en gang hver anden time at komme ud og lige strække ben og gå i 10 minutter for eksempel, det er jo ikke noget, der er nogen, der skal skade af. Jeg tror sådan set, man skal skade af ikke at gøre det. Så ja, jeg synes, det er et løst problem det her. Og dem, der siger stadigvæk, at de venter på, at der kommer en elbil med 900 eller 1000 km rækkevidde eller sådan noget, glem det. Altså, den kommer ikke. Jo, der kommer nogle få stykker, fordi der er et marked for det, men det giver ingen mening, fordi så bruger du jo så mange battericeller på at bygge den ene bil, så du kunne have bygget 2 eller 3 biler med en udmærket rækkevidde. Så længe bilerne lader hurtigt, og det gør de jo nu, og så længe der er masser af lynladestandere, og det er der jo, jamen så er der ingen problemer. Altså, hold kæft, hvor skal jeg tisse nu. Jeg fik kun tømt, hovedblæren på sidste pitstop. Jeg tror, biblæren, den nåede jeg ikke at fik tømt, og så var jeg så dum at komme til at åbne sådan en halv liter energidrik. Det tror jeg egentlig godt, der kan være en lille smule vanddrivende og sådan noget. Der er i hvert fald vand i og sådan noget. Så jeg tror simpelthen, jeg bliver nødt til at tage et 1 minut stop her et eller andet sted, inden vi når til Skagen. Uff. Det bliver lige her, tror jeg. Nevertheless, vi skal videre. Fuld smadre, kom så! Vi har strøm nok. Jeg har ikke haft så mange hårde accelerationer på den her tur, som jeg sådan lidt havde håbet. Men det er også, når man kører motorvej, så triller man jo bare afsted med trafikken. Landevejsturen, vi havde sidste år, der var der jo utrolig mange sving, rundkørsler og alt muligt, man kunne accelerere ud af, men som jeg så bare ikke havde energi til på bilen altså. Men vi har da prøvet et par gange at give den fuld gas i 1 sekund eller sådan noget. Men det kan man jo heller ikke ret længe i en Model 3 Performance. Jeg lavede en video, der ligger ude på min kanal også, med 0-130 acceleration. Og det jeg tænkte, det skulle være sådan lidt længere dokumentar, men den blev vist kun 5 eller 6 sekunder lang. Jeg tror 5,5 sekunder eller sådan noget, tager den der video der med 0-130. Og det er sådan, de biler, jeg har haft før, at dieselbiler, der har været optimeret lidt, selvfølgelig meget lovlige osv., der har sådan testet dem meget på, hvor hurtigt de kan accelerere fra 80 til 120. Og det har været sådan noget med 6 sekunder eller sådan noget, der har været det bedste, jeg overhovedet har set i nogle af dem. Alligevel med en BMW med 200 med nogle hestekræfter. Og der har der været omkring de her 6 sekunder eller sådan noget, det hurtigste jeg har set fra 80 til 120. Og nu sådan en helt standard bil, der ingenting koster i afgift og sådan noget der, den tager så lige 0 til 130 hurtigere end de andre tog 80 til 120. Og det var endda med ladetryk, når de startede fra, altså man begyndte at accelerere før 80, så man kunne måle tiden fra 80 til 120. Det her det er fra, man holder helt stille, og så man kører 130. Det går hurtigere end 80 til 120. Det er sådan lidt sindssygt. Jeg tror 80 til 120 her, det er sådan noget med 2 sekunder eller sådan noget. 2,1 måske eller et eller andet. Det er vanvittigt, at den samme bil er så effektiv og så hurtig samtidig. Det er jo lidt... jeg lyder som en plade, der er gået i stykker, og jeg har haft bilen i over 2 år nu, og 66.000 km lige om lidt. Men stadigvæk, så forstår jeg det bare slet ikke. Jeg forstår det slet ikke. Min hjerne forstår det ikke. Jeg er simpelthen bare opdraget med og været vant til
i de hundredvis af bilblade og artikler og videoer og alt muligt, man har set, at det er ligesom, du skal vælge, at der er nogle økonomiske biler, som ingenting kan, og så nogle biler, der kan en hel masse, som er tæskedyre at køre i brændstof, og bruger uendelig meget energi, lige meget hvad du gør. Det er simpelthen bare det, jeg har været vant til, og nu så begyndte der at komme noget turbodiesel, som går sådan en OK kompromis, men det her, det er jo, det er jo en sindssyg effektivitet, og en vanvittig performance samtidig. Så der, når man godt kan lide lidt begge dele, man godt kan lide ting, der er effektive, og man godt kan lide ting, der er hurtige, så det her bare magisk. Fedt nok. Jeg har Clever-appen åben på min mobil, der ligger nede på ladepladen. Og der kan jeg se den nye, de nye Clever-ladestander, de er lavet ude på grenen, at ud af 4, så er der 4 ledige. Det er ret utroligt. Fordi man har ellers læst meget om, at der var stor panik, fordi at nu der var ingen ladestander i Skagen, og der kom mange turister og sådan noget, og det ville blive et helvede, og bla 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 bla. Ja, og sidste år, midt i uge 29, kørte jeg lige nøjagtigt bare direkte til en ledig Eon ladestander, og nu tyder det på, at der er 4 ledige ud af 4 af de nye Clever, de har bygget op. Det er jo fantastisk. Det er så fedt, at det bare slet ikke er noget issue. Men det er også bare samtidig så utrolig komisk, at alle medierne, de bare blæser det op til, at alt, hvad der er med elbiler at gøre, at nej, nu er der panik, og ja, ladekø, og stress, og bla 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 bla. Det er totalt til grin. Det er sådan noget clickbait, halløj. Men på en eller anden måde, så motiverer det til at prøve at vise, hvordan det er i virkeligheden at leve med. Og det er da lidt stressende nogle gange, når man i hvert fald skal prøve at vise, hvor hurtigt det kan gøres, fordi i virkeligheden, så er det sgu ikke bilen, man venter på. 20 km til Skagen. Nu begynder vi godt at nærme os. Men noget andet, der også begynder at nærme sig, det er tiden. Forstået på en måde, at vi startede ud i dag med et mål om at slå tiden for sidste år med 2 timer. Og det ville betyde, at vi skulle klare den på 6 timer og 25 minutter. Ja, så det der sker, det er, at nu har vi kørt i 6 timer og 24 minutter, og vi havde et mål om at nå til Skagen på 6 timer og 25 minutter, hvormed vi ville slå tiden for sidste år med 2 timer. Det kommer til at knive lidt, fordi vi er stadig 21 minutters kørsel til vi er helt deroppe. Så vi kommer nok ikke til at nå helt det der ambitiøse mål, der vi havde. Og det er sådan set, ja, det er jo ladestoppet plus et par minutter måske, der kommer til at mangle, men det er close. Så jeg har stopuret her, så vi kan se her, at vi er ved at nærme os de 6 timer og 25. Og ja, da vi havde kørt i 6 timer og 25 sidste år, der havde vi stadig 2 timer tilbage til vi var i Skagen. Og der kom det 6 timer og 25. Og vi er så kun 20 minutter fra. Så med de omveje vi har kørt og det trafik vi har haft, så synes jeg det er okay. Det er et okay resultat. Faktisk kan jeg se, at vi har kørt 555 km nu, og det er jo sådan set tæt på det oprindelige antal kilometer, turen den var på, ifølge den oprindelige plan. Så faktisk så, ja, nu er vi på 556 km. Så nu har vi kørt det antal kilometer, som planen oprindeligt var, inden vi kom til at køre omveje på grund af trafik og alt det her. Og vi har brugt præcis 2 timer mindre, end vi brugte sidste år. Så ja, vi slog ikke rekorden med 2 timer, men vi kørte den planlagte distance
på 2 timer mindre, end hvad vi kørte sidste års tur på. Det er dårlige undskyldninger, men et okay hæderligt forsøg, vil jeg sige. Så, men vi skal selvfølgelig hele vejen til ud på grenen, og vi skal se, hvad den endelige tid den bliver. Så vi får en baseline for, hvad det kan lade sig gøre og tage sådan en tur af på med pitstop. Og det bliver jo et interessant tal at have i forhold til fremtidige ture uden pitstop eventuelt. For der vil jo komme en dag, hvor den elbil, der tager turen uden pitstop på en bedre tid, end vi kunne tage den med pitstop i dag. Okay, og jeg sidder klar med stopuret. Det kører indtil vi er hen ved rundkørslen, og så standser vi stopuret. Yes, jeg vil kalde det her 6 timer og 44,5 minut. Tog det at køre fra Gedser til Skagen i en elbil, inklusiv ladestop. Altså, hvor svært kan det være? Hvor svært kan det være? 1 time og 40 forbedring i forhold til sidste år. Så vidt jeg kan regne ud i hvert fald. Så jeg synes, jeg har set på Clevers ladekort, at det skulle være herover efter, at deres nye standard de skulle være. Men det kan godt være, at jeg har set forkert. Det skulle det ikke være første gang. Det her ligner godt nok mest noget autocamper-parkering. Det var der også skiltet med. Det kan jo også være, at deres standard de er over ved de andre Eon, hvor jeg parkerede sidste år også. Altså, vi har 5% strøm tilbage stadigvæk, så det er jo ikke fordi, at der er nogen form for panik eller noget. Men og Sandormen, den kører stadigvæk. Den var lukket og slukket for dagen, da jeg var her sidst. Så jeg kan ikke passe det ude ved grusparkeringen der. Så jeg tror lige, vi prøver at køre tilbage på den normale parkeringsplads, hvor Eon-laderne var sidste år også. Og se om det der Clever også har placeret sine. Og mindre det bare er løgn, at de har bygget nogen her. Det skal lige passe. Så vi ser lige, hvad vi kan finde. Det kunne være okay med lidt strøm, sådan set. 4% er vi nede på nu. Det er som om, man helst skal ned på 4%, når man når til ude på grenen. Heroppe. Men der er sgu mange biler nu. Der er lige lidt flere biler, end der var sidst det var. Det må man da sige. Okay, lad os se. Så Eon-standarderne, de er optaget. Det er sgu fedt, det her. Så man kan sige, at de fik ret. Dem, der sagde, at man om ikke så mange år ville kunne køre i elbil fra Gedser til Skagen. Det er jo rigtigt nok. Det her med bekræftet. Gange 2, det kan man. Og hvis man er allergisk over for ladestander, så kan man også godt gøre det uden at lade. Men jeg vil anbefale at tage et ladestop. Om du så tager det i Nørresundby, eller Aalborg, eller Randers Storcenter, eller hvad du gør. Så tag et ladestop og stræk benene, og stræk dem eventuelt lige lidt længere, end jeg lige nåede i dag. Men helt sikkert et besøg værd det her. Ej, de har virkelig gemt den godt, hvis det er rigtigt, at det helt herovre er Clever har sat lader op. Hvis de virkelig har det, så er det godt nok ret vildt. Jeg kan ikke se noget nu. Det skulle være herovre et sted. Kan det virkelig passe? Ja, det er det simpelthen. Det er simpelthen lige her. Nå, okay. Og de er så ledige alle 4. Der er også en Eon dobbeltlader der. Ja, så nåede vi endelig til smukke Skagen igen. En sand fornøjelse at komme herop hver eneste gang. Det er simpelthen
helt unikt og meget, meget smukt hjørne af Danmark. Ingen tvivl om det. Vi nåede herop på 1 time og 40 minutter mindre, end vi brugte sidste år. Og det er selvfølgelig ikke helt de 2 timer, jeg havde sat som mål. Og det skal jeg være ærlig at sige, jeg var lidt skuffet over, lige da jeg nåede frem. Men nu her en god uges tid senere, hvor de har haft lidt tid til at fordøje det hele, så synes jeg egentlig, at når man tænker på, at vi kørte 40 km længere, og vi holdt stille et kvarter for at lade, vi ramte ind midt i et færgetræk, da vi skulle afsted fra Gedser, og vi ramte ind i et skrækkeligt uheld op ved Odense, som koster os, ja, måske 15-20 minutter eller sådan noget, at skulle ind igennem Odense by. Så synes jeg faktisk, at en time og 40 hurtigere ved at tage ladestop, det er ganske respektabelt. Og det burde i hvert fald, om ikke andet, fjerne enhver tvivl om, at det her koncept med som elbilist, at man skal ligge og køre langsomt for at spare tid ved ladestop og nå frem tidligere, at det giver bare absolut ingen mening, så snart man har mulighed for at lynlade. Tværtimod, kør så hurtigt, som du overhovedet må og kan gøre på en sikker måde, og tage nogle små, korte ladestop, så kommer du meget hurtigere frem, end hvis du ligger og sparer. Det er ingen tvivl om det. Men med det sagt, så vil jeg også sige, at turen sidste år på landevej var meget, meget smukkere. Det var virkelig, virkelig en fantastisk tur, som jeg varmt kan anbefale. Det var en oplevelse uden lige. Grejsdalen i Vejle og alle de her forskellige små hjørner langs med kysten og sådan noget der, var virkelig, virkelig smukt. Så ja, det kan også noget, det der med at vælge motorvej fra, men det skal ikke være for at spare tid, man gør det i hvert fald. Det kan jeg hilse at sige. Men formålet i dag, det var også sådan lidt at prøve at sætte en baseline på, hvor hurtigt man kunne køre turen i elbil. Og selvom det her det ikke er optimalt, på grund af de ting, vi ramte ind i, jeg har kommet med rigelig med undskyldning allerede, så har vi stadigvæk en form for baseline, som jeg godt synes, vi kan bruge. Så det jeg egentlig godt kunne tænke mig, det var i fremtiden at prøve at køre turen igen, uden ladestop, men i en anden bil. En, der måske er mere effektiv, måske har lidt større batterikapacitet, måske en kombination af begge dele, og så se, om vi med tiden kan ramme en tid uden ladestop, som er hurtigere end den, vi har kørt i dag med ladestop. Det er ambitionen. Så Rawlinson, Fisker, Musk, hvis en af jer ligger inde med en bil, der kan køre langt og effektivt, så sig til. Hvis I synes, jeg skal prøve at låne den en dag eller to, og prøve at slå min egen rekord her, så er jeg i hvert fald klar til det. Tak fordi du kiggede med. Hvis du gerne vil se mere GTS Challenge, kan du selvfølgelig abonnere på kanalen. Men jeg har også lavet en playliste med mine ture fra Gedser til Skagen, som du også kan tjekke ud. Det kommer lige et link til i beskrivelsen. Men ja, tak for nu, og have det godt derude.